Det her det er et MADE-projekt i samarbejde mellem Siemens Gamesa Renewable Energy, Danmarks Tekniske Universitet og Force Technology. I projektet der kigger vi på at inspicere vindmøllevinge overflader ved hjælp af et robotscannersystem. Robotten den kan scanne overfladen med en 3D-scanner, en såkaldt struktureret lysscanner, som via infrarødt lys får 3D-punktskyer ud fra vingens overflade. Den sidder så påmonteret på en Universal Robot, som flytter scanneren rundt omkring vingen. Selve robotten sidder så på en kørende platform, som så ovenikøbet kan flytte robotten fremad langs vingen, så man på den måde kan nå hele vingens forkant og scanne den i 3D. Vi har formået at lave et system, som kan køre på et almindeligt fabriksgulv. Vi har en løsning, som er godkendt til at køre ude i produktionen. Det vil sige, at al sikkerhed omkring at have sådan en kørende uden afskærmning er på plads. Vi har vist ved forskellige vingeopmålinger, at systemet er stabilt. Så samlet set er vi kommet noget længere end det, man vil kalde en klassisk udviklingsdemonstrator. Vi har præsenteret løsningen for vores udviklingsafdeling og topledelsen, og det har været meget positiv feedback. Det falder rigtig godt i vores strategi omkring digitalisering og Industri 4.0. Det innovative det er, at vi har en autonom robot. Vi skal slet ikke forprogrammere den. Den kan tilpasse sig den enkelte vinge, hvilket er utroligt imponerende. Når man skal måle der, noget, der er så stort, og lave et stykke udstyr, det selv finder ud af, hvad er det, det skal måle, og så tilpasse sine algoritmer i forhold til, hvor det skal bevæge sig hen. Det er den ene ting, det er fantastisk. Og meget unikt faktisk. Den anden ting, det er, at vi samler vores data sammen. Vi har billeder af vingen af leading edge. Det er forkanten af vingen. Det er den del, der har den største betydning for aerodynamikken. Vi kan bruge det her data til at forudse vedligehold af vores udstyr. Og vi kan også bruge det som dokumentation over på vores kunder. Den her løsning vil kunne bruges i en række andre sammenhænge. Hvis man vil finde indre defekter på store strukturer, så kunne man forestille sig, at man sætter et ultralydssystem på. Det kunne være på broer, rørkonstruktioner, tårne til vindmøller. Så alt, hvad man kan forestille sig, som er stort, og hvor man gerne vil have en 3D-model af den faktiske konstruktion. Næste step er, at vi skal arbejde videre med nogle specifikke cases. Ud fra dem vil vi så vurdere, hvad det så skal ske med det. Men det ser positivt ud. Derudover så igennem MADE har vi også fået et rigtig godt netværk med andre virksomheder. Og også ved at arbejde med nogle andre problemstillinger, kan vi se nogle synergieffekter op mod de problemstillinger, vi har.